Jamen det kan jeg godt, fordi når man kommer som klient til en psykolog eller en terapeut, så er det jo vigtigt at mærke, at den gode kontakt er der lige fra starten. Det er jo, at man mærker et nærvær, det er jo det, der gør, at man falder til ro, og man føler sig tryg, og den terapeutiske relation kan udvikle sig. Og ofte vil klienter jo komme i krise, eller med angst, eller de er stressede, de er ude af sig selv, så de har brug for at støtte sig op af terapeutens nervesystem og føle, at her er der en person, der kan se mig og møde mig og spejle mig og forstå mig. Så det er jo vigtigt, at der er den der umiddelbare fornemmelse af, at det kan man mærke lige med det samme, når man træder ind ad døren faktisk. Jamen ressourcer de er vigtige, fordi ofte i terapi, så bliver der jo fokuseret på problemet. Selvfølgelig man kommer, og man vil gerne have løst sit problem, og man er i krise, eller er optaget af noget, som er smertefuldt eller vanskeligt. Men det kan faktisk være sådan, at hvis man kun bliver der i de smertefulde følelser, eller de selvdestruktive tanker, eller hvad det nu kan være, som klienten er forpint af, jamen så er det svært at falde til ro. Det er svært at få en indre ro og få sin og få øje på de muligheder, man har i livet. Så ressourcer er vigtige, fordi de får nervesystemet til at falde til ro. Sådan så der kommer balance i kroppen. Og det gør jeg på den måde, at jeg spørger ind til, hvad er der godt i klientens liv. Det kan være en relation, eller det kan være nogle arbejdsmæssige ressourcer, eller nogle kreative ressourcer, og forbinder det så med en kropslig opmærksomhed, hvor ressourcen mærkes i kroppen. Og det er regulerende og beroligende for nervesystemet og for personen, sådan så håbet og energien kommer tilbage, og mulighederne og handlekraften kommer tilbage, sådan så der kommer en indre balance for personen. Det er vigtigt, at det hele menneske, at der arbejdes med det hele menneske, både med den kropslige kanal og med den følelsesmæssige kanal og med tanke- og refleksionskanalen. Og det repræsenterer jo de forskellige dele af hjernen, eller de forskellige dele af os mennesker. Og det kropslige er sådan, at som jeg talte om tidligere i forbindelse med ressourcer, og mærke noget i kroppen, og så sætte ord på det. Det er beroligende, og det er, det er, hvor man sådan ligesom kan finde sin indre balance. Og det er klart, at følelser kan fylde mere eller mindre for forskellige personer i forhold til forskellige livssituationer. Men at refleksionen og tankerne bliver koblet på, er også beroligende og afklarende. Og der er ikke noget, der er mere ligesom giver mere mening, end når man gennem en terapeutisk relation sammen reflekterer over en følelse, eller hvad det var, der satte den i gang, hvad der gik forud for den følelse, hvad var det for en relation, den opstod i, hvad var det for en situation, den opstod i. Det kan pludselig klarlægge, hvorfor man har det, som man har det, og gøre det mindre skræmmende, eller måske gøre det mindre smertefuldt, fordi det ligesom giver mening til en følelse. Og at der er en anden, der kan se, at det er, at der er en sammenhæng. Som udgangspunkt har jeg en bred praksis, det vil sige klienter, som er i eksistentielle livskriser, som en skilsmisse, eller tab, eller måske sygdom, eller arbejdsløshed, eller stress, kan henvende sig og få hjælp. Det kan også være, at det er nogle problematikker med et lavt selvværd, eller man er måske selvdestruktiv, eller det kan være, at man har angst eller depression, eller noget andet i ens liv. Så jeg vil sige, at jeg har en bred praksis, men jeg har som særlig interesse det relationelle traume, og jeg er her i 2017 frem til 2019 i gang med det, der hedder en NARM videreuddannelse, som er en neoaffektiv relationel model til, hvordan man arbejder med selvregulering og beroligelse af nervesystemet. Jeg er uddannet psykolog for Aalborg Universitet, og her der har jeg arbejdet med mentaliseringsbaseret terapi med nogle langvarige terapiforløb med mennesker, som fandt deres relationer uforudsigelige, og som havde svært ved at knytte sig til andre. Og så har jeg også en 4-årig psykoterapeutisk uddannelse fra Psykoterapeutisk Institut, baseret på sådan et humanistisk, oplevelsesorienteret og klientcentreret grundlag, som går længere tilbage i tiden.
Og min styrke som terapeut, vil jeg sige, det er min evne til kontakt og nærvær, og jeg har nok sådan en særlig veludviklet empati eller fornemmelse for klientens behov i det øjeblik, hvor klienten er henne, hvordan jeg kan være beroligende, hvordan jeg kan styrke klienten i sin selvregulering. Og jeg er meget tålmodig og rummelig også i forhold til klienter, som måske har en voldsomme følelser til at spejle og rumme og validere dem terapeutisk på en måde, så de over tid får styrket deres evne til at falde til ro og se sig selv udefra og andre mennesker indenfra på en måde, der styrker deres relationer.